Den historie, jeg vil fortælle, er om et gammelt købmandshus i Helsingør. Vi skal tilbage til 1893, hvor Jørgen Stenteræs overtager Stengade 47. Her ses Herman Ræs og sit personale foran forretningen i 1925, hvor det var en decideret købmandsforretning. Op til 2001 er forretningen næsten ikke ændret udseende, men i 2001 laver man en gennemgribende modernisering af forretningen med henblik på at omdanne den til en ren vinforretning. Her ser man forretningen efter renoveringen i 2001, og man kan se, at den har ændret udseende og er blevet en ren vinforretning. Her kan man se, at det igen er en ren vinforretning, og man har sat sig meget på kvalitetsvin og øl. Forretningen havde et stort svenske publikum, så derfor havde man et stort sortiment af spiritus. I 2005 gik man over og blev medlem af Skjoldbuernes Svinehandel, fordi man mente, at man kunne søge om at få flere danske kunder, da svenskehandlen var ved at forsvinde fra Helsingør. Denne pose så man meget på Stengade i 60'erne og i 70'erne, fordi Ræs var en forretning, som blev besøgt meget af svenske kunder, og derfor også var kendt i Skåne og Halland og Blekinge. Her ser man personalet i 2008, da der kun er tre tilbage. I de gode tider i 60'erne og 70'erne var man ansat 35 personer hos J.S. Ræs på Stengade. Det man lagde meget op vægt på i forretningen, det var den personlige betjening, og at man behandlede kunderne virkelig dejligt og godt, så de havde lyst til at komme tilbage. Forretningen har altid været meget aktiv i kulturnatten, og derfor var det vigtigt, at man på kulturnatten altid havde noget underholdning ude på Stengade. Da man ændrede om til en helt ren vinforretning, ændrede man også vinudstilling, og det blev bemærket meget i Helsingør, fordi vinduerne havde næsten set lige den ud i mange år. Og her ser man så ejendommen, som den ser ud i 2007, og det gør den så næsten også i dag.